Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jorden Rundt. Vi er stadig i Italien. Og i dag, der skal bygge noget skævt. Vi skal bygge det skæve tårn i Pisa. Lad os bare komme afsted. Det skæve tårn ligger i byen Pisa i Italien. Først tager vi lige en toiletrulle, noget hvidt papir og en blyant. Så tager vi lineal og lige måler, hvor højt den er. 9,7. $199 år. Det er næsten 200 år. Det er vildt lang tid. Laver vi lige en markering her. Og ned på den. Og sej hele vejen ned. Sådan der. Jeg lige skriver målene på. Vi skal lige have målt, hvor langt den er. For at gøre det, så trykker vi den lige flad. Og lige klipper den midt over. Og lige prøve den til at måle efter. Lidt mere end 13. Jeg laver den lige om til 14 cm. Godt at have lidt at give af. Måler vi lige 0,8 cm. Jeg lige tegner en bue her i hver side. Vi måler lige 0,4 cm. Vi måler 0,4 nu. Vi måler 1 cm. Så tager vi linealen igen og måler 8 cm. Og lige tegner 2 streger. Og lige lave den her bue på toppen. Det her det er rummet mellem søjlerne. Skal lige nogle flere. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 stykker. De kom der.
blød jord. Derfor hælder det. Jorden kan ikke holde vægten. Lad os få klippet det her ud. Sådan der. Rigtig fint. Så tager vi et nyt stykke hvidt papir. Vores blyant. Vores lineal. Og tegner præcis det samme. Næsten. Vi måler lige 4,5 cm. Lige tager en streg hele vejen over. Så de her 0,8, den måler vi lige hernede igen. Lige lave en linje hernede. Og vores buer i hver side. Sådan der. Mål lige 2,5. Lige lave markering her på toppen. Og lige lave vores bue. Dem skal vi have hele vejen over. Sådan der. Den skal vi klippe ud. Og det bliver den der. Så skal de her vinduer lige skæres ud. Pas godt på med kniven. Det var det første. Lav dem alle sammen. Vi skal have nogle flere af dem. Vi skal have 1, 2 og 3. Og de kom der. Så har vi et nyt stykke hvidt papir. Vores lineal. Og måler 5,5. Og 9,5. Så laver vi lige de her 2 streger hernede. Toppen den har vi lavet nogle gange nu, så den tænker jeg, den kender vi. Og det samme med målene hernede. Så klipper vi det ud.
Sådan der. Tag vores papir. 2, 3 og 4. Jeg skal bare lime dem sammen. 14.500 tons. Det er som 2.000 elefanter stablet oven på hinanden. Så vil vi lime dem alle sammen. Gerne brystlim, hvis der er behov for det. Så tager vi det papir, vi har tegnet, og begynder egentlig bare at lime det på. Det var bunden. Kan lige tæppe den ordentligt fast. Sådan der. Så tager vi næste del. Og limer den på. Næste del. Og limer den på. Og sidste del. Inventartoppen. Så har vi lige et stykke toiletrulle her. Og toppen, som vi lavede. Og lige bruge den til at måle efter. Lige lave en markering her. Og lige klippe det overskydende af. Så ruller vi den lige sammen, så vi har vores cirkel, som vi lige limer sammen her. Så holder den bedre. Så lukker vi den her. Og lige limer vores papir fast.
Sådan der. Kan vi lige tape den ned i bunden. Og så er den faktisk færdig her. Så tager vi lige noget hvidt papir. Og lige måler med vores passer. Måler 2,5 cm. Et klokketårn, det er bebygget til at ringe med klokker. Der har vi lige en cirkel her. Sådan der. Den skal vi klippe ud. Sådan der. Så limer vi det lige på her i toppen. Sådan der. Tager vi spidsen her og lige limer på. Sådan der. Så måler vi lige med vores vinkelmåler 5 grader. Fordi som vi fandt ud af, så hælder tårnet en lille bitte smule. Så vi laver lige en markering her. Og lige klipper det her stykke af. Sådan der. Nu kommer den til at hælde. Så tager vi lige vores lineal igen. Og vores passer. Og måler 9 cm. Så tager vi noget grønt karton. Så har en base, den kan stå på. Og lige tegner en cirkel. Sådan der. Den klipper vi lige ud. Så der. Og så limer vi vores tårn fast. Så er det faktisk færdigt. Jeg synes, vi skal pynte lidt. Sådan der. Træer og buske. Og det italienske flag ude af pompommer. Super flot arbejde. Så det var vores skævtårn. Vi lærte det tog 199 år at bygge. Det er heller fordi jorden er blød. Det vejer 14.500 tons. Og det er faktisk et klokketårn. Hej hej.